Okay, YouTube. Lasse han finder lige et eller andet klamt. Vi har set vores tidligste video. Den hedder bare Jule 2014. Link nede i description. Og vi skal bruge noget agurk til at skide på. Okay. Men ja. Vi er nye på YouTube. Det kan I nok se. Ja, det er jo kun vores anden video. Det skulle fandme meget nyt for os. Jeg skulle fandme glæde mig til det. Jeg har fandme også. Ja. Og han er min grandfætter, så kan I nok se. Ja. Men jeg er så den pæne af os. Ja, jeg skulle fandme meget garn. Hvis I... Okay, jeg har fået lov til at ordne heroppe, så der kommer nogle videoer her. Men ja, yeah. Lad os nu bare komme i gang. Er du snart færdig? Nej, jeg er lige begyndt. Okay. Ja. Skal vi lige se på Lasses hund. Så kan vi se på Lasses hund. Se, det er min lille hund. Det er min hund. Det er min hund. Er han ikke bare sød? Skal jeg holde den? Han hedder Balder, og han kan godt lide at prutte i min seng. Men tilbage til dig, Britney. Men, der kan lyde. Det er hunden, så kan I lige sidde og nyde ham. Mor. Yes. Okay. Men jeg får ikke særlig meget i. Okay, jeg skulle fandme lidt svært at styre det her. Ja. Ja. Han er stadigvæk lige sådan i gang. Altså, hvorfor fanden laver du sådan en der? Jeg laver lige et lille træk her, som jeg kalder prut og skid. Prut du lige der? Nej. Gud. Nå. Jeg ved godt, det ligner et skaldet væg. Men det kan jeg jo ikke herfra. Jeg er skadet på numsen. Simpelthen så irriterende. Ostehaps med flødeløg. I må meget godt abonnere og like, hvis I kunne lide det her. Au for helvede! Det er meget sgu et skæg! Au for helvede! Og jeg må godt nok undskylde, Au for helvede mit hoved! at jeg griner så meget, men det er fordi, det er lidt nyt for os. Ja, det er lidt nyt for os. Og se, det her det er en agurk. En god gammel dansk agurk. Fra Norge. Købt i Norge. Og flækket er hjemme i Danmark med produkter. Er flækket hjemme i Danmark? Ja. Jeg er snart færdig. Jo, lige om lidt. Den har snart taget 5 minutter. Du får mig ikke til at drikke det her. Hov, det skal du. Nej. Du får mig bare ikke til at drikke det der. Fuck, man. Det der bliver altså også det sidste, du putter i. Nej.
ikke noget. Ja. Nej. Kan du lige finde... Oh my god. Det er så du skal drikke. Den er god. Altså, det smager fint. Alt der er hårdt i min. Den er frø. Altså, det er ikke fordi, det smager dårligt. Nej, vel? Nej. Du skal drikke det her, ikke? Det er nok. Du skal gå ind på min... Tak for videoen. Ja. Vi ses.